Jeg var inde med glasset. Der er 14% strøm. Så lad os komme hjem igen. Jeg ved ikke, hvor vi skal gå den vej. Så man kan sidde der og spise og drikke og sådan noget. Og herop. Man kan komme ud derop, kan man komme ud. Jeg tror, den der Mois maskot koster 100.000 eller sådan. Sådan en vil være god til, hvis man er YouTuber, at købe sådan en. Jeg tror, den koster 100.000 eller sådan.